Hej og velkommen til Kjeld og Hildas talkshow. Med til studiet i dag har vi Pernille. Hej Pernille. Hej. Pernille, er det ikke rigtigt, du kommer over for koret? Jo, det stemmer. Jo. Er det sjovt at have sådan en musical uge her? Det er i hvert fald super hyggeligt, der er ikke så mange lektier, så det er super dejligt. Kan jeg tilbyde et glas vand? Ja, det er meget gerne. Hvad så med, er det sjovt, at det er en anderledes frem for en skoleuge? Ja, det er super fedt. Hvad er det sjoveste, der er sket for dig? Det er, at vi har Katrine, hun har spillet klaver, og hun er altså ikke helt så skarp som Irene, så hun rammer ikke altid tonerne, så det lyder lidt sjovt, når vi synger med Katrine. Nu skal vi jo lige snakke om det rigtige, vi har taget herhen for. Ja. Hvad synes du om Lene Morrisens kommentar i går? Jamen, jeg er totalt fornærmet. Vi synger skide godt nede i koret, så det kan jeg slet ikke forstå. Må vi ikke lige høre et lille vers? Jo, det må I da godt. Pas på den knald, røde gård. Kalder du det at synge? Det lyder sgu da mega godt. Ej, det må du fandme lige. Det er da godt, at øvelse det gør mester, Pernille. Det er også godt, at der findes kor i stedet for solosang. Tak for lov. Okay, Pernille, men det var ikke sådan ment. Men tak til dig. Selv tak. Videre til praktikanten. Vi er kommet ind i lokale 3, hvor dem, der skal pynte skolen står til, og vi snakker med den ansvarlige Karne. Hvordan går det? Det går simpelthen så godt. Er I noget langt? Ja. Ja. Det går rigtig godt. Det er blevet godt, det I har fået lavet. Ja, rigtig godt. Rigtig godt. Er det nogle dygtige elever, du har? Ja, så fantastisk dygtigt. Okay. Jeg kan næsten ikke finde på noget negativt at sige. Det er simpelthen over al forventning, så er det simpelthen så aktivt. Du kan se, hvordan de bare sidder klistret til skærmen hele tiden. Det er jo kun det, de skal. Yes. Ja, godt. Vi har snakket med en af dine elever, som mener lidt noget andet. Nå, det kan jeg slet ikke forstå. Nej, det kan jeg godt forstå, at du ikke kan. Tak til praktikanten, og nu går vi så videre til dagens top 5. Goddag og velkommen til Kjeld og Hildas shitparade. I dag har mig og mit hold været ude og filme med skjult kamera, for at finde ud af, hvordan lærerne i virkeligheden opfører sig, når der ingen elever er til stede. Og hvem pokker har fortalt hende, at en hund skal være grøn? Ej, sikke da en røv, hva? Tænk, man tror, man kan kigge om hjørnet. Hvor lækker. Den er lækker. Og Lotte, hun skifter garderoben ud. Så er det jo en helt anden. Sådan er det tit. Flabe. Det er noget, vi skal have en snak om. Ja, kan vide, hvad sundhedsmyndighederne vil sige til det? Hvis ikke de alligevel gider at gøre det, det gider jeg simpelthen ikke. Vi gider heller ikke høre på dig. Hvorfor har jeg overhovedet valgt på? Ikke? Altså, når man ikke engang kan finde at synge sådan en simpel stemme, hvorfor har jeg så overhovedet valgt det? Du synger også dårligt, Irene. Altså, jeg gider ikke spille på det, så kan vi så godt aflyse. Så pisse sur. De synger for dårligt, men det har jeg nu også altid synes. Det var det for dagens top 5. Videre til dig, Kjeld. Det var så dagens top 5, og nu videre til vejrudsigten. Det var alt det, vi havde på programmet i dag. På gensyn i morgen.